Hej alle sammen, og velkommen til den her video sammen med Bertil, som der åbenbart danser et eller andet. Og så min ven, jeg ved ikke, hvad han hedder endnu. Men det her, det er Kartoffelgang. Er I klar til at se og spille noget Five Nights TD? Er I det? Er I klar, drenge? Yes. Okay, kom, lad os gå ind. Kom, vi går herhen. Og så skal vi laver vi det sværeste, eller? Nej, vi laver den medium. Jeg er nået til femmeren. Okay, så tager vi femmeren. Vi laver femmeren Second Nightmare. Nå, men Noah, han er ikke nået til det. Hvad er du nået til, Noah? Jeg er nået til 3 sekser. Vi laver den hen. 3 okay, så laver vi 3 sekser. Okay. Nightmare. Ej. Jo, vi kan sagtens Nightmare. Okay. Ja, bro, det er easy. Nå, drenge, er I klar til, at vi skal gøre det her? Okay, jeg er klar. Okay. Det er næsten det samme map, men vi klarer den nok. I prøver sikkert at sætte det op. Nej, det behøver man jo ikke. Shake it. Shake it, buddy. Er vi enige om, det er god musik, der er, ikke? Det er god musik. Det vil være crazy cringe, hvis jeg skal døde. Men drenge, hvis vi dør, så laver vi crazy cringe. Eller så skal vi være cringe. Okay, det er en challenge. Så vi må vi bliver crazy cringe. Skal vi sige, hvis der rører en igennem ikke, så skal vi være cringe. Okay. Ej, det... Se min... Men drenge, er vi ikke fra Ohio alle sammen? Er det ikke rigtigt, vi er så Ohio? Jo. Prøv at se min popstar Chica. Ja, jeg har godt set. Hun laver så 740 damage hver 0.1. Det er også meget. Måske skulle jeg lige slukke for musikken. Købte du seriøst popstar Chica? Hvad? Købte du popstar Chica? Ja. Nej. Er den god? Er hun det værd? Coins. Jeg købte den for coins. Er hun det værd? Det tror jeg da. Ellers så havde jeg nok ikke købt hende. Vel? Han ved jo ikke, hvor god hun er. Nej, det er jo et problem. Det skal man vel vide, når man køber sådan nogle units. Ja, og vi alle sammen får Lefty. Ja, vi alle sammen får Lefty. Og hvis I gerne vil abonnere til min kanal, så vil det hjælpe mig virkelig meget, for jeg har kun 5 abonnenter. Så det vil hjælpe mig virkelig meget. Og husk at like videoen, så den bliver viral. Og husk, at min ven Bertil, han har også en kanal, som der hedder Bertil Bekam, eller hvad den hedder. Den kan I også gå ind og sub til. Pookie Shrek. Pookie Shrek hedder den. Det var det randomste navn. Okay, det er det faktisk. Nå. Er I klar til det? Er you ready? Det her, det kommer til at gå rigtig godt, drenge. Gør det ikke? Ja, det gør det. Det gør det sgu. Nej, jeg faldt. Og jeg håber, at vi ikke dør. Ja, og Bertil, han er meget bedre end os, så... 1 million liv kun. Hold da. Nå. Det er virkelig lidt Au. Det gør rigtig ondt. Jeg faldt ned. Jeg tog damage. I går eller nu, så sagde du, at du spillede mod 1 million liv. Eller det gør jeg rent faktisk.
Jeg spiller mod 10 millioner siden cirka. Nå. Drengen, har det ikke været hyggeligt, imens vi har siddet og spillet den her runde? Synes I ikke det? Jo. Nå, drenge, vi trykker tilbage back to lobby. Det er det, vi gør. Okay. Og så skal vi bare lige se, hvad vi får, hvis vi overhovedet har fået en Jeg gave. har stadig en med Jeg fik en Chica. Du ser, om jeg får den. Nå, drengen. Freddy Rockstars Chica. Nå, drengen, skal vi gå videre i spillet, eller? Ja, lad os gøre det, drengen. Kom, lad os gøre det. Halloween mode. Vi kan også prøve at lave Halloween mode. Nej, nu laver vi det her mode. Nu laver vi normalt. Okay? Jeg fik Master Kangaroo. Woohoo. Flot. Kommer du? Min ven. Vent lige. Jeg ved godt, ham er lort, men jeg tager bare lige Phantom Freddy på. Hvorfor ikke? Drengen, hvad for en tager vi? 4'eren, Night 6, Nightmare. 6 Nightmare, okay, det kan vi godt. 6 Night 1 Nightmare. Er I klar til det? I siger bare, når I har taget den. Mhm. Vi tager 4'eren og 1'eren, det har jeg gjort. Jeg kan ikke se 4'eren og 6'eren. Not everyone unlock this map. Men er det ikke rigtigt, drenge, at vi har spillet rigtig meget Endless sammen? Jo, grindet. Og jeg skylder rent faktisk Noah, hvad er det nu, hvad er det 200 souls, fordi at han 55. gav mig Rockstar Foxy, fordi at han var virkelig sød, så og så nu får han også Lefty. Er I sikre på det her? Det er rigtigt. Og vi poster igen på et tidspunkt. Ja, vi poster nok i morgen. Gør vi det? Selvfølgelig gør vi det. Vi poster en video i morgen. Er det ikke rigtigt, drenge? Det skal vi. Vi uploader daily. Ja. Eller så længe, så mange dage vi kan. Ja. Det kommer an på, hvad for nogle dage det er. Hvis det er sådan en dag, hvor jeg skal til et andet møde, hvor jeg sidder og siger halleluja, så kan jeg nok ikke. Så måske taber vi lige lidt her, drenge. Ja, det er ikke så god. Jeg er nødt circuit breaker. Holy krabbe dabbe. Nej! Vi er ikke døde, drenge. Bare rolig. What a carry, Maja Noah. Prøv at se min Foxy der. Han er så flot. Er vi ikke enige, drenge? Min Foxy herovre. Jo, det han er også bare lækker. Slage hende her. Ja, det er rigtigt. Tror jeg. Siger vi det? Tror vi. Nå. Prøv at se ham her, hvor flot han er. Han er så flot. Prøv at se ham her, hvor sexy han er. Han er så flot, ikke? Jo. Prøv at se hende her Popstar Chica, som der er. Vi kommer til at poste mest på Five Nights. Ja, det kommer an på, om der er en eller anden sjov simulator, vi finder. Og vi uploader selvfølgelig hver uge for den nye update. Ja. Og drengen, vi skal nok til at skynde os lidt. Vi skal uploade den 7. december, når vi får Lefty. Drengen, vi skal nok til at skynde os lidt. For det der er gået 9 minutter. Okay. Så det kan være, at vi dør. Hvem ved? Som vi nok ikke gør, fordi vi er for gode. Det er godt, drengen. Jeg ved ikke, hvor hård bossen kommer til at være. Nej, det ved jeg nemlig heller ikke. Nej, det kommer nok til at være easy. Ja, lad os nu se. Det skal vi nok ikke sige, fordi vi var lige ved at dø. Ja, vi var lige ved at dø. Og alle sammen, som der kigger,
Der er selvfølgelig også chancer for Fortnite-videoer på et tidspunkt. Ja, der er måske chance, hvis jeg kan få det på computer. Ja, og hvis I godt kan lide vores videoer, så husk at abonnere. Ja, husk at like og subscribe. Og klik på klokkeikonet for at se nye videoer på min... Nu har jeg sagt det 2 gange. Ja, okay. Det må vi sgu da også godt. Like og subscribe, ellers så ser jeg dig i dine drømme. Okay, rolig nu, Bertil, ikke? Like og subscribe, og husk at klikke på klokkeikonet, sådan så I kan se, når der kommer nye videoer. Husk at like det, så det kommer viral. Okay? Ja. Og hvis I ikke abonnerer til mig, og I ser den her video, så kommer jeg foran jeres dør, og så siger jeg, trick or treat. Så kommer Bertil efter jer. Ja, det vil jeg gerne se. Jeg putter jer i min swamp. Nej, chill. Så skider du så hårdt, at du flyver, og taget eksploderer. Drenge, er vi ikke enige om, det er virkelig varmt herinde? Au, jeg fik stød. Au, jeg fik stød igen. Au. Det var virkelig ondt. Og jeg stød. Nå, drenge, skal vi gå... Floppy. Drenge, vi stopper den her. Vent, jeg skal Okay. give dig din klone. Nå, så skal vi lige sige... Drenge, vi skal lige stå på række. Nå, skal vi sige... Vi ses nok en anden gang. Så vi ses. Nej. Hej.